Det er godt, så kan de stå sammen, det kan komme ud i morgen på en eller anden måde. Det er cool. Altså, jeg tror, det man skal tænke, det var, at hun holdt mig ikke tilbage. Og samtidig så var hun meget sådan, hvis der var ting, jeg ikke kunne nå op på hylderne i køkkenskabene, jamen så sagde hun, så måtte jeg finde en vej. Det var ikke noget sådan, nu kommer jeg og gør det for dig og passer på dig. Sådan, hun var, jamen det må du finde ud af. Altså, det skal du lære, fordi jeg kan ikke altid hjælpe dig, sagde hun. Virkelig givet mulighed for selv at finde ud af, hvordan der er jo ingen, der ved, hvordan man gør op bedst muligt uden ben. Jamen, jeg blev født i 1994, og jeg kommer til verden uden ben. Jeg vidste ikke, inden jeg kom, så på scanningsbillederne, der havde man faktisk målt en lårbensknogle. Jeg brugte det første døgn, altså 24 timer cirka, det første døgn af hendes levetid, det brugte jeg på at tude. Hvorfor skal jeg have et barn, der er født uden ben? Og da det døgn så var gået, så tænkte jeg, det skal jeg vise dem, skal jeg. Hun kan få et lige så godt liv, som alle andre kan. Min mor har helt sikkert lært mig, at man skal være stærk, altså også når livet er svært. Hun er selv meget stærk. Det var meget tough love. Altså, min mor, hun pressede mig ud i at klare mig selv. Og der tror jeg, andre forældre måske har tænkt, nej, det skal du ikke, når du ikke har nogen ben. Men de var bare meget støttende og var sådan, selvfølgelig skal du det. Hvis alle andre gør det, så skal du også. Og i starten var jeg overhovedet ikke bange. Det var virkelig bare ligesom, altså, kærlighed ved første blik, tror jeg er den bedste måde at beskrive det på. Det betyder, at hesten skal gå frem, og at hesten skal tilbage. Og så samtidig så flytter jeg min vægt fra side til side, alt efter hvad hesten til at gå. Og lidt her foran, så jeg sidder lidt sådan, lidt klemt, du ved, nede mellem forbundet her og bagbundet. Og så er det rigtig blødt, fordi det er vigtigt, når jeg kan ikke ride op og ned, altså letridning, så jeg sidder hele tiden i hesten. Så det er vigtigt, at der er en god aflastning, både for min skyld, men også for hesten, så den ikke får ondt i ryggen. Jeg har haft nogle rigtig dygtige trænere gennem årene, som har givet mig nogle fif og nogle idéer, men i sidste ende er det jo noget, jeg selv skal omsætte. Men jeg kunne beslutte mig for, at jeg ville gøre alt, hvad jeg kunne for at have den bedste oplevelse og de bedste rideture. Jeg var meget glad, jeg var meget rørt, jeg var meget overvældet. Det var en kæmpe stor oplevelse, det var det. At ændre den her opfattelse af personer med handicap i verden. Altså, det tror jeg, at jeg er blevet givet den her jernvilje, samtidig med at jeg er blevet givet mit handicap. Det tror jeg hænger sammen med, at jeg skal gøre en forskel. De ting, den kan, de her 80 cm, ikke? Marcus Rame, Lauren Rouse and Lawrence Whiteley, Sheriff Osman, Sandrine Martinet, Tomoya Ito, Chia Likhau, Stina Tange, Oksana Masters. Their spirits will move the world forward. Coming up August 14th.